skal lave en vandbombe, som står af en filmdås, 2 sugerør. Det ene sugerør kommer så til at sidde på sådan en her kompressor. Og vi skal bruge en saks, og sådan en her. Vi starter med at tage den her. Og så laver vi et hul ud i siden. Skal vi se. Laver vi et hul ud i siden. Upsa. Sådan her. Laver vi et hul hernede i bunden. Skal jeg vise, at det kommer lige om lidt. Laver et hul hernede i bunden. Sådan der. Så tager vi en ballon. Skal jeg lige hente den? Ja, her. Tager vi en ballon. Der skal den lige være klippet en lille smule op, fordi den skal dække, så der ikke kommer vand ud. Skærer vi den op her, cirka. Den lige en gang op på midten her. Så den bliver sådan her. Den skal så ud over og ligge sådan her. Så den bliver strammet helt op. Så tager vi det her låg. Og putter på. Godt. Så tager vi det ene sugerør her. Så skal vi lige have lavet det der hul lidt større, for der kommer 2 sugerør i. Det skal være rimelig stort, det hul nede i bunden, kan jeg så sige. Sådan der cirka. Så tager vi det ene sugerør. Og så tager vi den her kompressor med sugerør på. Og den skal også kun være der. Sådan. Godt. Ud i det lille hul her, der starter vi med at putte en af dem her i. Hælder alt sammen i. Upsa. Tager den ud. Kan du lige love mig den der? Så tager vi og putter en til i. Og den sidste vi putter i her, den skal bare lade blive siddende i. Det vi så gør. Tager den her. Stiller vi den der. Så trykker vi lidt forsigtigt til at starte med. Så begynder at sprøjte. Og så sætter barn.